Hvad så alle sammen, og velkommen til første predictions på Premier League. Det bliver så spændende. Det halve kunne være nok. United tager imod Fulham i aften på Old Trafford med Robert Jones ved roren. Som I kan se, så er Højland ude til midt september, med Lars er ude til slut oktober, Luke Shaw er ude til midt september, Jodo er ude til slut november, Lindelof og Johnny Evans er. Nogle tvivlsomme herrer kan man nok godt kalde dem. Så ja, lad os se på, hvad jeg vil sige. Ja, hvad er svårt som angriber over CXC? Den er ikke god. I den første her i PL-showet vil jeg nok sige 2-2. Mest af alt, fordi det er et nemt resultat at give det. Jeg lå lidt mellem 2-2 eller 2-1 til United. Det der par linjer væk fra Fulham. Tim Weimer røget Tosin. Men jeg tænker stadig United, de er jo lidt ud af den, er det ikke det? Så jeg tænker, at de nok skal tabe, men ja, nu ser vi. Jeg tænker i hvert fald en 2-2'er, så jeg tror nok, den skulle være en 2-2. Så har vi Liverpool og Ipswich. Og prøv at se, de har Humbridge ude til slut af august. Clark midt oktober, Donaldson midt oktober på Hirst, og Broadheat også med slut september. Og det bliver nok en stensikker 3-1'er til Liverpool. Jeg ved ikke hvorfor. Man kan godt se, hvad jeg har sagt før. Fordi jeg bare lagt ind. Okay, det er lidt øvrigt. Fordi jeg har jo allerede lagt resultaterne ind for, hvad jeg vil tage tidligere på ugen. Okay, det må jeg så ikke gøre det næste uge. Ja, for man kan godt se, hvad jeg vil vælge. Okay. Nå, men jeg er 3-1 til Liverpool. Og ja, det er jo decent nok. Det vil jeg jo sige. At det er. Måske scorer Ipswich, måske gør de ikke, men jeg tænker, de tager den nok. Gør det ikke dem? Jo, de gør. Så har vi en Arsenal kamp her mod Wolf, hvor jeg også bare tænker, stensikker 3-0. Stensikker, det lugter langt ud af en 3-0. Vi har jo lige set, Vieira er lige blevet tvivlsom. Tierney, han er ude til start september, og Tomiyasu midt september. Så de er ude i en 2 uger og en måned. Så, ja. Jeg tænker også, fordi kunne jeg han også ude. Kalasic, som Edward kan tage ind på den så ude. Ham der, hun kender jeg ikke. Men det skal nok gå. Men ja, altså vi har bare generelt bare et bedre hold. Everton Brighton. Igen. Kunne godt være svært. Man kan se alle Brighton skader og være broken. Estupinian, Lamptey, Gilmore, Enciso, Ferguson, Solly March. Everton har dog også bare Patterson og Brainfield og Coleman og Garner og Giamitti. Garner er ikke blevet solgt nu. Der var lige en rundt om ham. Godt. Jeg vil tænke, altså de vil jo to mænd til starter, og vi for os, okay, Bartko på bakken, 1-1, eller måske 1-2. Hvad siger vi? Lad os sige 2-1 Brighton, men til guden. Skal vi kalde om det? Men til guder. Newcastle Southampton. Okay. Sulemana, Norsen spiller skadet. Lallana er også ude på zone. Wilson, altså, de har et alt for godt hold Newcastle til den. Det stinker langt væk end 4 minutter. Det gør det.
4-0. God start på Premier League for Tottenham eller noget. Så har vi Nottingham Forest mod Bournemouth. Tyler Adams, Wilks og Onana ude, men Breyer to til Manu skal så spille angriber. Det tror jeg ikke, han kan. Kan? Det kan godt, han har. Okay, men... Jeg tror, det kommer til at koste dem, faktisk. Hvad hedder det? Jeg tror faktisk, det kommer til at måske... Men faktisk så... Har en chance for at kunne koste dem kampen. Jeg giver dem alligevel 2 mål. Men med Alvander som første har foran, så giver jeg altså også dem 2. Det gør jeg altså. Så 2-2, siger vi her. Så har vi West Ham, Aston Villa, som den sidste ene kamp, en fed kamp også. Hvad har vi ude? Robin Olsen, Wings og Kamara, det er fint. Bissaka, Zuma, Adson Alvarez, det er altså okay. De waiters med Antonio over Kølgrød. Der er Morgan Rogers som angriber. Okay. Den er spændende. Men som I kan se, så er det Dini over Madsen. Jeg tror, det bliver en stensikker i den her. Og så den næste kamp. Hvad hedder det? Hvad hedder det på søndag? Brentford Palace. Også en nem nok kamp. Og Predict. Nu bor både, hvad hedder det, Chuck Dore og, hvad hedder det? Lad os se, hvad hedder det, Brentford Palace, lad os lige se her. Dore French er ude, han har brækket ribben, det er en slem. Higgy er ude, Thiago selvfølgelig, menisken var det, okay, der er Silva. Okay. Jeg tror faktisk, jeg vil sige det her, fordi de stadig har en Sony, så jeg siger faktisk et det. Og så er ja, den her, den, jeg tror den ender 3-2 til det. Den er simpelthen for vild til at ikke at kunne vinde andet. Den er simpelthen for vild. Lad os lige se her. Rodri er ude med en benskade til start september, og skal bare på brækket benet. Start januar! Okay, den er så slem. Okay, hvis James er karantæne. Sådan. Han er ikke skadet mere, men nu er han karantæne. Sådan. Men Rodri er ude med en benskade start september. So we. De vinder stadig, men alligevel. Sådan. Start september. Hvornår skal de møde os? 22. Jo. Fuck. Jeg vidste nemlig, det var i september. Og Leicester Tottenham. Yeah. Hvad skal man sige til det? Er det ikke bare at sige... Fuck it, og bare sige 2-0 til Tottenham. Sådan der. Og så sige, af både. Og så det her mit bud. Lad os lige se her. Bissouma er ude med karantæne. Det er dem selv, der har gjort det, på grund af, at han havde tog et billede på Instagram, hvor han indtog lattergas. Fader Foss har bare fået en lægeskade ved Charlton. Cody ude, Stusselas ude, Vardy ude, Daka ude. Ja, den skal nok ende der. Det bliver sgu... Og Evan Nielsen er kun 5 nu, og Callum Phillips bliver udlandet til Ipswich. Evan Nielsen tegner for Bournemouth 35, det vil sige, at en catcher ikke skifter. Så må vi se, om man tager til nok med hovedet. Men hver. United Fulham 2-2, Ipswich Liverpool 1-3, Arsenal Wolves 3-0, Brighton, Everton Brighton 1-2, Newcastle Southampton 4-0, Nottingham Forest Bournemouth 1-2, West Ham Villa 1-1, Brentford Palace 1-1, Chelsea City 2-3, som også er match of the week, det vil sige, den tæller dobbelt, og så Leicester Tottenham 0-2. Og I kan lige se hurtigt reglerne til jer, der ved det. Hvis man gætter korrekt resultater, plus 5 point, korrekt udfald, så er det 3 point, det vil sige, hvis du ved, altså hvis kampen ender uafgjort, men du ikke gætter det rigtigt, så får du 3 point. Hvis den ender 2-2, og du gætter 1-1, så får man 3 point. Eller hvis dit hold vinder, eller det andet hold taber. Og hvis du får korrekt antal mål, får du også plus 1. Og så match of week, kan gange 3. Ja, vi skal lige understille, der kan jeg lige hurtigt vise det. Så jeg er jo medlem af Relevant Podcasten, selvfølgelig sammen med, hvad? 85 andre. Og så har jeg lavet min egen, der hedder dumpap.dk's guder og kodeord af Morten 2008. Så jeg har set med til her, I kan lige se det, og jeg skal nok også linke det ned i beskrivelsen, eller ikke, jeg kan ikke linke det. Jeg kan godt linke, jeg linker hjemmesiden plshow.dk, som det er lige ude af landvejen. Og så siger jeg bare, at I skal skrive dumpap.dk's guder, og så Morten 2008.
Ja, det var det. Tak for at I så med den her video. Husk at like og subscribe.